Sig nu stille. Mahmoudi, kom herover. Kan du lade mig få en kant? Jeg fem minutter. Så laver vi nu. Hun har lyttet. Det her hold, det skal vi simpelthen kunne vinde over. Det er jeg bare nødt til at sige. Vi fører 1-0 på et fantastisk flot mål, men udover det, så spiller vi simpelthen med hovedet et vist sted. Det er, vi laver for lidt. Vi tænker os ikke om. Vi har masser af tid nede bag. Vi lader være med at bare hakke bolden væk hele tiden. Og så må vi bare sige, så har der været nogle tvivlsituationer, nogle frispark, hvor de lige har været heldige at få den. Der har været en eller offside. Sådan er det. Men vi skal bruge hinanden i fødderne. Vi dribler alt for meget. Alt for meget. Og det er de fire forreste, der dribler alt for meget. Spil mere fra. Jeg ved godt, jeg siger til Hamudi nogle gange, at han skal køre. Og sådan er det. Men vi ser, om vi kan aflevere lidt mere. Hvad siger du, Bobby? Det er virkelig svært, fordi det er muligt derovre. Ja. Han står alt for tilbage. Men det bliver meget nemmere her i anden halvleg. Ja. Det der med, vi skal lægge det. Også faktisk, vi har svært ved at se, hvad der er bag os. Folk er nødt til at råbe til os. Ja. Ja, vi bliver stresset ned, så vil vi hellere skyde den, ikke? Og det er angriber, der er nødt til at snakke til os, fordi jeg der kan se det. Der er bare en vigtig ting. Når der er en mand foran Shiva og Andreas, så skal I ikke stå 15 meter længere tilbage. Så skal I gå frem, og så stå lige i røven af ham, ikke? I skal lade være med at stå og vente. Gå bare frem, så kan Hamuda skubbe længere frem. Hamuda, han står sådan i ingenmandsland hele tiden. Vi skal prøve at få ham frem. Nej, det kan ikke passe til. Kun er tre mænd, der råber ind på den bane. Vi skal alle sammen. I er nødt til at råbe, og Hamudi skyder nu for helvede af. Vi skal løbe for hinanden. Skyd, og drenge, skyd bare lidt indlæg, Morten. Prøv at tænk over, når vi får en på midtbanen nogle gange. Prøv at tænk på anden eller tredje berøring, så slår vi ned i rummet til Hamudi eller Morten. Og så får vi altså nogle løber. Og ellers. Kom nu. Læg den ind over.